Memo-vejledning Android. Hvordan indtaler jeg svarene til sommeropgaven og sender dem til min faglærer? 1. Åbn Play-butikken på din telefon. 2. Søg efter Tape a Talk Voice Recorder. 3. Download Tape a Talk Voice Recorder. Den er gratis. 4. Åbn Tape a Talk Voice Recorder appen. 5. Tryk på den røde knap for at starte optagelsen. 6. Sig nummeret på spørgsmålet og derefter dit svar. 7. Tryk på pauseknappen til venstre for at pause optagelsen, og tryk igen på den røde knap, når du er klar til at besvare næste spørgsmål. Husk at sige nummeret på spørgsmålet først. 8. Tryk og hold på datolinjen øverst på skærmen. 9. Tryk på Send via. 10. Tryk på e-mail. 11. Indtast din faglærers e-mailadresse. Findes på Meritens hjemmeside. 12. Skriv dit navn i emnefeltet og tryk Send. Din opgave er nu afleveret.